gammel. Det er, at de skal prøve at hente den, så jeg lige kan sammenligne. Så der, det er mig, der strører den her. Og hvis lyden er lidt dårlig, så bruger jeg ikke den her lyd. Men hvis jeg føler, at det er okay at høre på, så bruger vi den. Og i dag har jeg simpelthen fået en ny pakke, som I nok kan se. Jeg ved ikke, om I kan se mig. Men som I nok kan se, så har jeg fået en ny pakke. Og I får lige 5 sekunder til at skrive i kommentaren, hvad I tror der. Der er tiden gået. Og hvis I skriver det bagefter, så er det snyd. Altså, man købte en ny computer med et RTX 2070 og et i7 7816 GB og frem. Der er RAM. Og jeg tænker bare, at vi skal bruge min fantastiske kniv til at åbne den med. Og jeg kan se, at det bliver et helvede. Okay, så åbner vi simpelthen pakken her. Brugsanvisning eller sådan noget pis. Væk med. Det ved I godt. Kommer der noget her, jeg vil gætte på, at det her det er sådan en strømforsyningskabel. Hvad fanden var det? Strømforsyningskabel. Så meget forstand har jeg der på ting. Manuelt. Væk med. Okay, kommer rigtig godt pakke ind i sådan noget flødt, men hårdt. Skum, som det bare bliver et stykke under frakken. Wow. Vent. Wow. Jeg tænker lige, vi gør sådan, så I kan kigge ned i pakken. Der er faktisk ikke så meget hernede. Altså, hvis det er i computeren, så siger jeg, at der sagt en kaffe i den her lille. Hvordan fanden i helvede får jeg den ud? Flytter lige kniven, så den ikke kommer i kompilage. Det er sådan lidt risky. Så der var endnu en manual her. Væk med. Langt væk. Så har vi en masse rod her nu. Og så har vi simpelthen den her lille computer. Nu er der godt nok ikke ret stor, hvad jeg godt vil sige. For at sige min gamle. Hvad jeg lige skal prøve at hente den. Så jeg lige kan sammenligne. Holy shit. Den her var da godt nok ikke ret stor. Men ja, her har vi svinet. Så jeg kan se, der er et USB på fronten, og et USB-C, og et DVD-drev her. Og så har vi hele 4 USB 2.0, og hele 2 USB 3.1, og det er også et USB 3.1, der sidder ved fronten, når jeg tænker på. Har vi 3 DisplayPort, 1 HDMI, ligesom på den gamle, så har vi et DVI-port. Strømforsyning. Og så har vi bare IO'et her. IO-shieldet. Så strømforsyning der. Hvor mange står der, den kan tage? 115x200, det er mange. Jeg vil gætte på, det er en 650W strømforsyning. Men ja, lad os prøve lige at få hentet min gamle, så der klipper lige hen til, så I også kan se den i forhold til. Okay, nu fik jeg lige lagt dem op ved siden af en anden, og hvis I tænker over, hvorfor der er noget tape her. Fordi at den her DVD-drevs ting, den lige er gået i stykker. Nu sniger jeg mig lige simpelthen over på den anden side, så jeg står om bagved. Så jeg lige kan se. Og I havde jo set, at der havde bagsiden på den her. Og som I kan se, der er væsentlig størrelsesforskel. Hvis jeg lige prøver at løfte, og den vejer også væsentligt mindre. Den, jeg vil sige, god 6-7 cm i højden. Altså bare, har den jo det her ude, så. Jeg ved ikke, hvor meget der er i størrelsen. Det er lige før, man burde åbne indtil. Bare for at se, hvad det hedder, hvor kompakt tingene må ligge. Okay. Der er i hvert fald ikke sparet på pladsen herinde. Hvad jeg hilser at sige. Det er den, der vej der fremad. Men jeg kan lige prøve at sammenligne. IO Shield har ændret sig lidt, kan jeg se. For der er faktisk ikke noget DisplayPort eller HDMI-stik på selve IO-shieldet. Og hvis I ikke ved, hvad IO-shieldet er, så det er det her, der sidder her bagpå ved motherboardet. Ja. Så ellers har de den samme tilslutninger i grafikkortet. Og så kommer altså
samme antal USB-porte. 4 USB 3.1 og 2 af de andre. Og jeg vil også tro, det samme strømforsyning, der vi sidder i. Okay, den her ser faktisk lidt ny ud, den har mere luftindtag. Og den nye har faktisk også blæser på bagved og foran, det havde min gamle ikke. Så det vil sige, at grafikkortet må bruge mere strøm, og jeg kan simpelthen se, at grafikkortet ligner at være Founders Edition. Right. Jeg har lyst til at åbne den, bare for at kunne kigge ind i den. Jeg vender tilbage om lidt. Okay, det eneste jeg faktisk lige havde på mit værelse, der jeg kunne skrue, det er faktisk den her bad boy, så ja. Yeah. Holy shit, kan den ikke klare det, eller hvad? Åh, den forkerte vej. Vi ligger lige på den anden computer, sådan, så det jeg ikke lige mister dem. Det ville da være meget dumt. Sådan der. Kørte jeg sådan smut, og der er ikke flere skruer, eller hvad? Det ser ikke sådan ud. Burde man kunne trække tilbage. Så ja. Og så løfte den her af. Og ja, vi skal lige finde ud af, hvad det er. Og jeg kan se, den certificerede, mærkeligt uidentificerede power supply. Så jeg kan altså se, der ligger en HDD herover, og der er plads til en HDD 2. Og der ligger en SSD her, som faktisk, ja. Så kan jeg se, det er GeForce. Så det, for mig at se, så ligner det en Founders Edition. Så er det. Jeg ved ikke, om I lige vil kunne kigge ind i den. Så GeForce RTX køler til min i7 og power supply, 16 GB RAM, HDD, SSD, altså IO Shield her. Der motherboard, det må være lavet specielt til den her computer, for det er meget kompakt. Ikke særlig meget plads. Så hvis der er nogen opgradering, så skal det være specielle dele, der passer. Ah, okay, motherboardet er faktisk langt den vej, så det er ikke så langt. Sådan, den her vej ned, men langt den der vej. Fylder hele computer. Meget kompakt computer. Sige, hvor penge jeg gav for den. Meget godt køb. Rigtig godt køb, faktisk. Så skal vi lige forvente den her rigtigt. Så skal vi slide den ud, må det være. Det kunne være, at jeg lige skulle vende computeren rigtigt. Okay, nu skal jeg ikke lige vende mongol til at sætte det her på igen. Det ville da være lidt en katastrofe. Sådan her. Det var faktisk ikke så svært. Det var bare mig, der var en lille idiot. Og jeg glemte, hvordan man satte sådan et på igen. Sidepanelet. Og så skal vi simpelthen bare tage skruen i, og så tænker jeg bare, at jeg sætter den op. Og så kan det være, så prøver jeg lige at lave nogle benchmarks mellem den her og den her, for at man kan se forskellen på. Og så tænker jeg simpelthen det også, at det er for den her video. Den er så rigtig mandig, den her lille kon. Så ja. Rigtig mandig. Nå, jeg tænker bare, at vi hopper over til nogle benchmarks. Let's go.
Okay, jeg vil simpelthen godt lige sige, inden at jeg sætter guitar på, så havde jeg taget VSync af, for at kunne få flere end 60 fps, men hvis der nogle gange kommer sådan nogle hacks, så er det ikke det, I skal tænke over, men I skal kigge på fps'ene i stedet for. Ja, som I nok kunne se, så var min nye computer sådan over dobbelt så god. Og ja. Men jeg havde lige nogle problemer, fordi GTA, der kom min gamle computer lidt bagud, så jeg ved ikke hvordan. Og nogle af framesene var ikke identiske, selvom det skulle gerne være det helt samme. Men ja, yeah, det er sådan der, nu er jeg engang. Men jeg siger rigtig mange tak, fordi I så med på den her video. Og vi ses. Oh. We'll be right back.